Har du lyst til at høre en historie fra det gamle Israel? Den handler om en, som først gør sådan her. Og senere i historien, så gør han sådan her. Så er der også en lyd med i historien. Først lyder den sådan her. Og til sidst i historien, så lyder den sådan her. Jeg har nemlig digtet videre på den bibelske fortælling om overtolderen Zakæus og lavet den til en videofortælling. Hvordan mon Zakæus var, dengang han var dreng? Hvad kan der være sket ham, siden han vokser op og får lyst til at arbejde for fjenden at være tolder for romerne? Hvorfor er han så upopulær? Og hvordan mon han så har det med sin kone og sine børn? Da Jesus mange år senere kommer til byen og vælger at spise med Zakæus, han vælger at bruge en aften med en sølle sønder. Hvilken betydning kan det mon få for Zakæus? Jeg har kaldt min videofortælling for Dengang Zakæus blev rig.